oplevelser, I har haft på jeres turné? Ja, der er jo mange at tage af, kan man sige. Der er rigtig mange. Altså, Men altså, jeg tror min favorit, eller det aller sjoveste på den her sidste tur, det var da Kaja, hun faldt ned af scenen. jeg faldt ikke ned af scenen. Det var oppe på scenen. Jeg faldt ned af, at jeg skulle sætte mig på en stol, som ikke var der. I øvrigt klædt ud som Rapunzel. Med meget alt for langt hår, og det passede ikke. Du væltede i håret. Fordi jeg var meget, altså jeg skulle spille meget, meget træt. Ja, Og så for at redde den blev jeg liggende. Så lå hun sådan en bille og bare sagde replikker og vi kunne videre. simpelthen ikke komme videre. Vi kunne ikke komme videre i sketchen, fordi jeg og Sofie stod og ventede på at skulle ind. Og sådan noget, men vi var færdige. Vi havde virkelig grinet. Kunne I holde masken? Nej, overhovedet ikke. Men Det Kaja, var hun det blev... vildeste grineflip på scenen. Kaja blev Og Sofie bare vidste ikke, hvad liggende. der foregik. Nej, jeg prøvede sådan at kigge ud. Jeg skulle komme ind som sådan en prinsesse, og jeg tænkte, hvad fanden sker der? Normalt så ville en sådan reaktion være, hvis man væltede selv. Vent, skynd så op. Men Kaja, hun blev bare liggende. Det er fordi, jeg bruger det. Jeg bruger Rapunzel er så træt, så hun har lagt sig ned på sofaen. Det var sjovt. Jeg synes også, en af de sjove var, da dit kostume, altså jeg ved godt, det ikke var sjovt for dig, men sådan nogle gange... Jeg tror, det var sjovt for mig at falde ned. Nej. Men at kigge, vi havde sådan et indgangsnummer, hvor vi prøver at være sådan lækre i sådan noget, hvad hedder det nu, burlesque-tøj med sådan en meget, meget stram corsage. Og lige så kigger jeg bare over på Anne-Louise, og det har været vores mareridt. Altså hver dag, at de skal sprænge. Så ser jeg bare Anne-Louise danse sådan prøve sådan at holde fast på det der kostume, og så har vi sådan en lang scene også bagefter. Og bare den der med sådan prøve at være helt naturlig. Sådan, og Helt sexet. Helt Det var anden og danse sådan helt vildt. tak, der røg lynlåsen simpelthen, og vi har intet på inden. Hele vejen ned? Ja, hele vejen ned. Så jeg stod og overvejede, okay, skal jeg simpelthen bare tage den af og sige, så bliver det simpelthen med nøgne. Det er jo et frækt show, men så tænker jeg, det er nok lige krasset. Så jeg spillede hele scenen sådan her. Hvis du gjorde det, så var vi andre jo også nødt til det jo. Ja, det havde ikke været godt. Hvor kommer inspirationen så fra til de sketches og sange, I har med? Som et interview, som i dag for eksempel. De kommer jo fra Ja, os selv. eller fra os selv, eller ting, man har hørt, eller ting, der kunne være sjove, og altså, at lave på scenen, altså ting, vi drømmer om at lave på scenen. Hvad kunne det være, for eksempel? Jamen, for eksempel burlesque-nummer, det er jo fordi, vi synes, det kunne være helt vildt fedt at danse med sådan nogle stoler i burlesque-tøj og hatte, og det kunne vi bare godt tænke os. Og derfor, så starter vi sådan. Og det samme gælder lesbisk line dance. Ja. Altid drømt om at danse line dance. Der er jo også mange af idéerne er jo faktisk selvoplevet. Vi har bare lavet sådan en intern aftale om, at vi fortæller ikke, hvem der har oplevet. Okay. Fordi der er jo nogen, der er sådan rimelig, pinlige eller sådan. Så rigtig meget selvoplevet. Det kan man så tygge lidt på, hvem det er, der har været. Nå. Siri Røkke Mariager spørger, hvornår skal man som citysingle begynde at gå på kompromis med krav og ønsker til den mand, man leder efter? Synes I? Som city single, altså nu er vi jo ikke. Aldrig. Det må vi jo nok indrømme, vi er jo ikke. Nej, men nu giver vi Jo, råd. altså jeg Nu vil giver vi sige, råd. jeg synes, man skal helt klart gå lidt på kompromis, fordi jeg tror, at mange af dem, som måske er city-singler, eller bliver ved med at være city-singler, de tror, at den helt perfekte mand findes. Det gør han Og det gør han altså bare Fordi ikke. den helt Man perfekte bliver nødt kvinde- til at gå lidt på kompromis. Altså, jeg ved godt, at nej, man skal ikke gå på kompromis og det der, men det skal man altså. Fordi den perfekte mand, han Man findes skal ikke. ikke gå på kompromis. og vi Det er jo er et helt forhold, det handler om. Det er, at man går på kompromis. Ja, det er netop det, jeg Man siger. skal bare ikke give køb på sig selv. Men jeg synes også, det måske er vigtigt, at man i stedet for at være negativ fra starten, så måske, hvis man har nogle krav, jamen, så prøv at se, om man egentlig ikke, det man forelsker sig i, altså vi har jo det med at lave op på hinanden, så det man forelsker sig i, det vil vi helst ikke se, når der er gået 10 år, så det er lidt ærgerligt. Jeg synes, Så man skal passe på med at stille for høje krav, fordi kan man det til sig selv egentlig? Altså vi kvinder er jo bestemt heller ikke perfekte, eller måske jeg er lige. Ja, du er ret. Men ellers, nej, det var en joke. Og så skal man sørge for at tage en mand, som faktisk er sådan, som man nogenlunde gerne vil have det. Ikke? Fordi den der drøm om, at om man finder ham, og det er sådan, det er okay, men der er lige det og det og det og det, og så bliver alt godt. Man skal Den tror jeg ikke forestille holder. sig, om han vil være en god eksmand. Ja.